Og kønsorganerne er de organer, som hos os mennesker varetager forplantningen ved dannelse og sammenføring af de mandlige og kvindelige kønsceller. Mulle, kunne du ikke prøve at tage lidt sammen? En forudsætning for, at dette kan ske, er for mandens vedkommende, at der opstår erektion, hvilket vil sige, at der strømmer blod til nogle såkaldte svulmelæmer, som får penis til at rejse sig. Og gå! Mulle, nu giver jeg altså ikke sige det mere. Hvis du ikke synes, du kan klare seksualundervisning, må du hellere gå udenfor. I øvrigt kan det da ikke blive ved med at være så interessant og morsomt at høre om penisreaktion. Selv de andre har haft reaktion. Ikke også, hr. Christensen? Hvem er ordens dukse? Det er Mulle og mig. Udmærket. Det rydder op og låser af.